Advarslen om vognbaneskift registrerer vejstriberne og forudsiger køretøjets bane via et specielt udformet kamera. Hvis køretøjet drejer og krydser en vejstribe, uden at blinklysene betjenes, sendes der et lydsignal, der svarer til støjen fra et rillet vejstykke. Og indikatoren, vejstribe krydset til siden, lyser rødt på instrumentpanelet for at advare føreren. Systemet er aktivt over 70 km i timen, og hvis der registreres vejstriber. Det aktiveres fra multifunktionsskærmen.